her. Det er egentlig det, der er fokus. Og så giver du mig den, venter til jeg har fået den og hopper. Yes. Godt Stig, godt Stig. Hold den super godt. balance, Stig. Dejligt. Ja, skidt af mig, Stig. 2 mere. Skifter ben. Prøv at få dit ene knæ til at køre lidt mere tilbage, Stig, når det er, så du får balancen i knæet. For hvis det ikke flakker for meget ud af, tænker jeg. Og lige nu skal du slet ikke sige noget til ham. Ja, Han kører bare. Okay. Og så ser vi lige ganske hurtigt video bagefter her. To mere. Ja, fedt. Sidste her. Kom med, Stig. Godt, fint. Ja, det er fint.